Velkommen til de seks sønder. Goddag. Skal I også til jobsamtale? Det skal jeg også. Hvad kører du i? Jeg har en jetcykel. Så er det deres tur, herr Gro. Nå, godt. Dejligt. Så er det nu. Ærede skurke, mit navn er Gro. Måske taler jeg lidt for højt i forhold til, at afstanden imellem os ikke kræver, at jeg råber. Tror du seriøst, at en lille splejset dreng kan blive skurk? Ja, for jeg er temmelig grusom. Mig skal man ikke blive uvenner med. Kom igen, når du har gjort noget slemt, der kan imponere mig. Han tog jo felen! Fang ham! Der er den lille tyv! Go, go, go! For juvelen hjem til hulen. Jeg distraherer den. Jeg ordner det her. Ja! I dag er den bedste dag i mit liv. Den her dreng har lige stjålet noget fra de største skurke i verden. Så slår vi til. Nu bliver jeg en superskurk. Jeha! Jeg skal bare have fat i Otto. Hvor er Otto? Si. Hun er på superadilla. Pata! Laver du drillepind med mig nu? Otto, hvor er juvelen? Big Astoria. Porca le tondruf, quando le pari pari mene. Il maco pa chiberge. La papi tuarel. Oh no, la partida, la bola. Basta, el amigo, no le puedo stopar. Bajou, la gueta. Papagato, parenti. E là, la punella. Oh là là, le pelo bellissimo. La chiruto. Topissimo, no? Ratulli, bütel, min fremtid. Van Kellesteen! Jeg må ikke blive bange. Nå, hvor er Gro?